Så blev det 1. marts, og stemningen var høj, da de fleste forretninger i Aarhus Midtby åbnede. Det betød dog lange køer, da der stadig er begrænsninger på, hvor mange der må være i en forretning. Det var en glad direktør for Aarhus Cityforening, vi fik en snak med på Lille Torv. Jeg synes jo, det er en utrolig dejlig dag i dag. Det er den første forårsdag, solen den skinner. Butikkerne har fået lov til at åbne. Man kunne næsten sige sådan symbolisk, at Danmark er blevet frit igen. Dannebrog er hejst her i baggrunden på Lille Torv. Så jeg synes virkelig, vi skal glæde os over den her første spæde genåbning, hvor alle specialbutikkerne i byen har fået lov til at åbne. Og vigtigst af alt er, at man kan se, hvor godt folk de egentlig passer på hinanden og tager hensyn. Fordi vi skal jo stadigvæk være opmærksom på, at vi ikke er igennem coronakrisen endnu. Sten Hurup Andersen fra Kaufmann har ventet længe på denne dag. Fantastisk, det er vi længes efter. Det er helt vildt, ja. De her 2,5 måneder, som det næsten er, det har været nogle lange måneder. Det er selv personalet er super glade, og alle kunderne er glade, de er savnet os, siger de. Så det tror vi på. Pølsemanden foran Salling havde det store smil på mandag den 1. marts. Jamen det er jo en mærkelig fornemmelse med alle de mennesker. Nu går vi fra 0 til 100 på en time. Lige pludselig så er støjet bare fyldt med mennesker, det er dejligt. De smiler, og så siger de, er I også lige åbne i dag? Men det må jeg jo så sige, vi har haft åbent hele tiden, ja. Men på lav blus selvfølgelig. Alle ved, at Niels er inkarneret AGF-fan. Han var ikke så glad for klubbens sidste resultat. Det var ikke så godt i går, synes jeg. Det var snydt. Men ja, sådan er det. Hvordan snydt, det bliver du nødt til at forklare. Jamen altså, som jeg kender reglerne, så er fodboldkampen jo forbi, når dommeren han er fløjtet. Men sådan er reglerne åbenbart ikke. Så det må vi leve med. Vi glæder os selvfølgelig også rigtig meget til, at caféerne, restauranterne, kulturlivet får lov til at åbne på et senere tidspunkt. Men jeg synes, vi skal benytte dagen i dag og den her uge, den første uge i marts, til at glæde os over, at vi nu langt om længe efter over 2 måneders nedlukning af butikslivet, kan se frem til, at byen den summer lidt af liv og ikke ligner den spøgelsesby, som vi har oplevet i de sidste mange måneder.